Gør som Sus og Erik. Hop i kanen og snup en selfie af dig selv og læg den op på Nyborg Handels Facebook-side. Så deltager du i lodtrækningen om 5 gavekort af 500 kroner, der bliver trukket hver søndag i advent. Og til den helt store aften trækker vi et gavekort på 2400. Så gør som Sus og Erik. Hop i kanen og snup en selfie af dig selv. Kan du ikke bare klippe det sidste?